Firehjulstrækker eller elbil? Okay, firehjulstrækker. 17. maj eller mesterskabsfest i Brøndby? Mesterskabsfest. Van Dijk eller Ramos? Van Dijk. Pølse i lumper eller pizza? Pizza. Skuffende. Lidt skuffende, ja, tror jeg. Ja. Real Madrid eller Barcelona? Real Madrid. Danmark eller Sverige? Danmark. Godt. Lady Gaga eller Nicki Minaj? Lady Gaga. Score et mål eller forhindre et mål? Begge dele. Forhindre et mål. Shaker eller hvidvin? Den er svær. Siden Tobias sier det, så sier vi shaker da. Takk. Nei.